I Danmark er der 3.000 langturschauffører, og for nogle af dem kan det godt være lidt svært at holde den slanke linje. Det kan have stor betydning både for chaufførerne selv, men også for trafiksikkerheden. Så kommer det typisk det grønne der, det kan I godt lade ligge. Det vil de kan. Ja, det var mere tilfældigt dengang. Det var ikke sådan, der vidste man, der troede man spiste godt nok, og det, man kom der levende hjem hver dag. Kom på det glatte og en på asfalten. Det er da vogn 10. De små spejderbørn der, det var da sødt. Vi ved det nok alle sammen godt i virkeligheden, men det er godt at spise sundt. Det er måske endnu bedre for lastbilchauffører. En undersøgelse fra 2008 viste, at de usunde lastbilchauffører havde 16% dårligere reaktionstid end deres sunde kolleger. Vi skal ud og køre med en af de sunde. Han hedder Christen. Christen Eriksen er lastbilchauffør og har været det i over 25 år. Han levede et typisk truckerliv med usund mad og slik, indtil han for 4 år siden ændrede sin kost på kun 18 dage. Han husker stadig, hvordan et typisk morgenmåltid så ud. Jamen dengang der var det jo noget cornflakes eller guldkorn og sådan noget rigtig god gammel sødmælk med fløde på toppen. Jeg har aldrig troet, at jeg kunne drikke andet end sødmælk, og i mange år der hentede vi ved naboen, som havde en god besætning, hvor vi kunne tage det lige det rigtige køl i tanken. Og så var der samtidig skænderi om at få kanden om morgenen, og der var sådan 2-3 cm fløde på, og det var godt at få ned over guldkornen. Det var rigtig lækker bisken. Ifølge rapporten Sikkerhed og sundhed bag rattet kan chauffører forbedre deres reaktionstid med op til 16%, hvis de spiser regelmæssigt og sundt. Her på Køreteknisk Anlæg på Djursland kan chauffører få afprøvet deres reaktionstid på glatbanen. Næste bil på glat, og vogn 10 kom. Sundhedsrapporten dannede grundlag for en EU-lov, der siger, at alle chauffører skal på efteruddannelse hver 5. år, hvor netop sund kost og reaktionstid er på skoleskemaet. Svend Bane Rasmussen står for dagens glatbaneinstruktion. Jamen, jeg håber, de får en oplevelse med hjem af, at nogle ganske få kilometers hastighedsforskel gør en stor virkning, når de både skal bremse og manøvrere. Og næste bil ude på asfalten kommer. Ja, en højresvingsulykke, vogn 34, det var synd. De usunde chauffører ville ikke udtale sig til det her indslag og foran kameraet, men det ville de sunde derimod gerne. Noget, du tænker over at spise sundt generelt? Ja. Og det er grøntsager og ja, i den stil. Kød. For jeg spiser sundt i forvejen. Men i sundhedsrapporten er der følgende citater fra usunde chauffører. Jeg spiser slik indimellem. Jeg kan godt have sådan en stor kasse, der er et par måneder. Det er for lige at have noget at sidde og tykke på i løbet af dagen. Og der ryger der også lige en fransk hotdog på en tankstation i af og til. I går var der varm leverpostej, bacon, champignoner og hele tilbehøret, og også et stort salatbord. Og så tager jeg nok den varme postej først. Lastbilchauffører har større risiko for at få livsstilssygdomme end andre faggrupper. Overlæge Søren Dahl har undersøgt hvorfor. Det er de eneste, der i den grad er bundet til deres arbejdsplads. De sover i bilen hele tiden, og de er der hele tiden, ikke? For eksempel er der visse undersøgelser, der tyder på, at chauffører rent faktisk ryger mere, fordi man bruger det som en strategi for at holde sig vågen. Man drikker meget kaffe, man spiser meget sødt. Det er igen en strategi for at holde sig vågen. Jeg står her ved Vejle Transportcenter, som dagligt bespiser op mod 100 chauffører. Jeg skal ind og snakke med den daglige leder omkring deres erfaring med at servere sund kost. Umiddelbart så meget af det mad, der bliver solgt herinde, det er jo i hvert fald til chaufførerne forholdsvis usund mad og meget fedtholdig mad. Det må jeg sige ja til. Ja. Laver vi et eller andet, og vi siger, at det kan være kyllingfilet med bearnaisesauce og grøntsager, så kommer det typisk det grønne der, det kan I godt lade ligge. Det vil de kan. Så, men I har prøvet at Vi har prøvet at køre mange retter med salat, mange retter med grøntsager, friske grøntsager. Men kunne I mærke, at der så var færre chauffører, der kom? Jamen, nej, de kommer godt nok, men så sælger vi måske kun 20 dagens retter, og så er det måske 50 gange dansk bøf, ikke? Fordi de vil have sovs og kartofler. De vil have sovs og kartofler? Ja, det vil de. Siden forsøget har Christen ændret sin kost. I stedet for at spise slik og pomfritter, er køleskabet i vognen nu fuld af sundere alternativer. Og der spises der hjemmebagt rugbrød. Det står grunden for. Af og til bliver han dog nødt til at spise på motorvejscaféer. Men det er ikke altid nemt at finde de sunde retter. Jeg ved sgu ikke, hvad man skal vælge af det der er sundest. Ja. Jeg skal prøve en pølsemix. En af Christens tidligere favoritter. Der er også lidt salat ved her. Ja, det er ikke det store. Nej.
Men ikke alle chauffører er lige så glade for salat som Kristen. Helle Færk Ussing er sundhedsekspert og underviser chauffører i at spise sundt. Hun er umiddelbart ikke begejstret over chaufførernes generelle sundhedstilstand. Er der mange, som du vil betegne som spiser usundt af dem, der kommer herud? Jamen, det er der. Der er en del? Det er der. Der er en del, ja. Mange i en klasse, mange flere, man regner med, der kun spiser 1 gang i døgnet. Og det vil sige, at de får kun typisk aftensmad, men rigtig, rigtig meget. Psyken bliver meget påvirket, når blodsukkeret de kører op og ned. Og det er jo det store problem, ikke også? Fordi der går reaktionstiden også ned. Nu er det blevet tid til at teste chaufførernes reaktionsevner. Og der er mange mennesker, der tror desværre, at fordi lastbilen er tung, så står den væsentligt bedre fast. Men det er lidt et andet billede, vi ser. Så det er faktisk farligere, hvis lastbilchauffører de har en dårligere reaktionstid, end hvis en personbil har det? Kan man godt sige, ja. Det kan jo være forskellen på liv og død. Det kan jo være forskellen på, om man kører ind i rammer noget, eller man kommer til at køre ud. Ja. Au, vognsøj. Au. Jeg kører videre. Kom næste på glatter i en asfalt. Så en typisk morgenmåltid. Hvad består det af? Morgenmåltid, det består af mysli eller også yoghurt natural med hjemmelavet rugbrødsdrys på. Og hvad med sødmælken? Den har ikke nogen plads med? Nej, det er blevet til minimælk. Så sådan en her omgang pølseret, som jeg sidder med her, det er ikke noget, der frister dig mere, eller hvad? Nej. Men det er tankevækkende, at man på 18 dage kunne gøre det der, og der ikke skal mere til, og så er der ikke flere, der vil nyde godt af det. Vil du fortsætte den her mere sunde livsstil så? Det er min plan, at jeg bliver ved med det her. Det går jo godt. At chaufførernes holdning kan være svær at ændre, mærker de tydeligt på transportcentret i Vejle, da de prøvede at fjerne risalamande fra menuen i et par måneder. På chaufførernes opfordring serverer de derfor risalamande året rundt nu.